Det her, det er nærmest helt surrealistisk, men mine damer og herrer, velkommen til den allerførste episode af kommende af Premier League i FIFA 22. Og det er ikke bare mig, der prøver at sidde her og være fake hype. Jeg er sådan legit mega hype over det, vi skal i gang med i dag. Fordi som I kan se på skærmen her, så er vi selvfølgelig inde på det nye FIFA 22 med det her EA Play, som jeg også havde i min pagåbning. Som der kom op her i går. Jeg går ud fra, at den her video kommer ud dagen efter, eller så her den anden dag i hvert fald. Så jeg tænker, jamen, hvorfor ikke bare lige så snart vi kan komme i gang med de her nye serier på kanalen, fordi jeg elsker at lave det, og der er tydeligvis mange af jer, der elsker at se det, og jeg ved, der er stor hype for at se det her også, så lad os da bare komme direkte i gang. Lad os ikke spille mere tid. Vi kan se, vi skal altså ind, vi trykker på spil, og hvor har vi? Vi har det her. Nye karriere. Let's go! Vi bruger selvfølgelig bare de seneste trupper. Der er noget af det allerseneste, der betænker sig shop, for det er så up to date, som det overhovedet kan være. Og så skal vi ellers bare i gang. Vi vælger selvfølgelig en trænerkarriere, og det er selvfølgelig... Det er rigtig nok, man skal gøre alt det her også. Det er rigtigt. Okay. Hvem skal vi gå med? Vi kan jo sådan set bare lave om på dem, så meget som vi nu kan. Men altså, lad os bare gå med ham i midten. Han ser sgu meget fin ud. Vi skal selvfølgelig bare lige have lavet om på tingene hurtigt. Mads Krause fra Danmark. Let's go! Og så er der jo det her nye spændende her, at man kan oprette sin helt egen klub. Og det er noget, jeg har kigget på at gøre på et tidspunkt. Men jeg tænker, vi starter ud med selvfølgelig at lave en ganske almindelig kongen af Premier League med Chelsea, som jeg literally altid har gjort. Det er bare så oplagt. Så vi kan se på, når den her serie... Ja, jeg går ud fra at afslutte serien i god tid i år, i stedet for starten i starten af FIFA, og så vælger jeg slutten til allersidst i FIFA. Det kommer forhåbentlig ikke til at ske i år. Det vil nok, jeg skal sidde og sige forhåbentlig, fordi ja, måske skulle jeg bare sige, det kommer ikke til at ske, men jeg kender mig selv, men ej, selvfølgelig skal jeg nok sørge for, at vi rent faktisk får pumpet en masse episoder ud, uden at skal vende et halvt år på hver episode, men ja... På et eller andet tidspunkt i fremtiden kunne det være, at vi prøver at kigge på det her med at lave sin egen klub, men selvfølgelig til at starte med, så er det jo oplagt, der er kun et valg, det er Chelsea FC, som vi kan se her. Succes i hjemlandet, er der høje forventninger, kontinentalt succes er der høje forventninger, eksponering af brand er der meget høje forventninger, økonomi og talentudvikling er lav, og jeg tror, jeg laver den her samme joke hver eneste år, men... Ja, det giver sgu meget god mening. Det er Chelsea, vi er med at gøre jo. Der er ikke så meget fokus på det økonomiske eller talentudvikling. Det er sgu bare, hvad du havde. Bedste af de bedste spillere, let's go, så videre. Så ja, vi kan se, at vi får et godt transferbudget at starte ud med, hvilket bliver rigtig interessant. Det bliver spændende at se, hvad vi skal prøve at tilføje spillere til holdet i år. Nu har vi jo en lille cheeky Lukaku inden os, som måske kunne ændre lidt på det. Så lad os se, vi skal have vælge en kampsværdsgrad. Jeg tror, altså det skal siges, jeg har ikke spillet en eneste kamp i FIFA 22 endnu. Jeg ved godt, at jeg sluttede af på Ultimative i Kongen Premier League sidste, i FIFA 21. Jeg tror dog, jeg starter ud, måske endda på verdensklasse. Jeg tror, vi tager den på legendariske, de her træningskampsturneringen, der er. Og så tager vi den derefter. Det kan være, vi ændrer på det på et eller andet tidspunkt. Men i hvert fald, halvlegsdagen, det sætter altid til 4 minutter. Jeg kan ikke engang huske, om det er euro eller pund, jeg plejer at køre. Nu kan vi bare pund. Selvfølgelig skal der være europæiske turneringer slået til. Transfervinduet er slået til i første sommer. Vi kan få landstræner tilbud. Why not? Forhandlingsstrenghed afslappet, det ved jeg ikke, det er ikke så meget styr på, men det går vi bare med. Vi lader den bare stå på det, den står på, så ja, ikke så meget der, og selvfølgelig skal der ikke være nogen finansiel virksomhedsovertagelse. Så lad os lige se, vi kan jo gå ind her, det kan man kan sådan trække grupperne, eller hvad? Ah, okay, grupperne er næsten som de er i virkeligheden. Der er lige nogle få hold, der er skiftet ud, for eksempel i vores gruppe har vi dem her Herakles inden fra Holland åbenbart. I stedet for Zenit, for eksempel Molde er også med her, men ellers er grupperne sådan nogenlunde, som de ser ud i virkeligheden, så ja, det tænker jeg sgu egentlig bare, vi kører med. Og ja, så tror jeg faktisk bare, det er det. Okay, here we go. Prøv lige at se det her. Vi træder selvfølgelig ind til pressemødet, og vi skal nok lige få ændret på ham her, markeren her, men vi tager det indtil videre. Jeg ved faktisk ikke, kunne man have ændret på ham, inden man gik ind i det der, for det så da lidt nederen ud, at vi har vores mand, der går ind og holder trøjen op med Krause, og så er det bare en, jeg slet ikke har ændret på. Kunne man have gjort det, inden jeg gik ind i karrieren? Whatever. Det er også fuldstændig ligegyldigt. I hvert fald, vi skal selvfølgelig ind og have valgt en turnering, vi skal starte med at spille. Vi tager selvfølgelig bare den, der giver flest præmiepenge, og den, der har de bedste hold med. Hold da kæft, mand. Vi kommer i hvert fald til at blive prøvet hårdt af her. Jamen det tager vi med. Okay, jeg kan faktisk se her, det kunne jeg faktisk have gjort. Jeg kunne have ændret træner, jeg skulle bare have gået ind på det. Jeg kunne bare så trykke fortsæt. Nå, lad os lige hurtigt få lavet om, så han ligner
mig lidt mere. Se, nu er det jo ikke så nemt længere bare at give ham en eller anden standard sådan for syre, der ligger over til siden. Fordi som I ved, og som mange af jer har kommenteret på, jeg tror faktisk aldrig rigtig selv, jeg tror altid bare, at jeg fik den her haircut, altså med midterskilning, og jeg har aldrig nævnt noget om det, det er bare sket. Men det kunne være fedt, hvis man kunne finde sådan en i FIFA også. Det tvivler jeg på, men nu må vi lige se. Altså, det der ligner det tætteste, vi kommer, men det kommer ikke til at ske. Det ligner simpelthen noget, der ligner det der hår der. Sorry, hvis der er nogen, der, sender, der har det hår. Det er bare ikke lige min stil. Ej, hvor er det irriterende. Skal vi virkelig bare gå med en eller anden standard frisyr, som vi plejer at gøre? Det kunne altså have været nice, hvis man lige kunne have fået sådan. Nu har jeg lige fået det lavet lidt om det. Det skal da lige ses ind i FIFA også. Nej, det skal det så ikke. Ja. Okay, see, that's more like it. Nu har vi ham her. Ja, det er ikke fordi, jeg skal sidde og bruge for lang tid på det. Det er ikke fordi, han skal ligne mig på en prik. Men det er da lidt bedre end det, vi havde før. Og så fik jeg også lige noget andet tøj på. En hvid skjorte. Kører med den her igen. Jeg havde den her gule blazer på sidste år. Så tænkte jeg, prøv at køre den med en åben en i stedet for. Og jeg kan ikke huske, om vi faktisk havde. Jeg mener, vi havde også de her gulbrune, sandfarveagtige bukser på. Nu kører jeg så med sorte i stedet for sorte støvler også til. Bare for at skifte en lille smule op. To be fair, der er nok ikke nogen af jer, der giver en fuck. Men nu er det i hvert fald gjort. Om igen, lad os få styr på alt det formelle. Vi har en masse en masse ting vores indbakke her. Først og fremmest, det her det er bare træningsdagen, der er også meget udmattende og krævende sæson. Okay, så det her det er bare lidt omkring, ja, vores, det er egentlig bare lidt omkring den her, træningskampsturnering, vi er tilmeldt. Vigtige ting omkring transfervinduet, ikke så meget der. Vi har det med ungdomsakademiet også. Okay, der er en eller anden spiller, Luis Bravo, i særdeleshed har potentiale til at blive en verdensklassespiller. Okay, skal vi lige tage et kig på det? Lad os lave det, prøv at tjekke på det, hvad vi har dernede. Vi har de her tre spillere, okay. Ham her, ja, hans potentiale ligger med 50-68, så ja. Det er faktisk, det vil sikre, at man startede med folk, altså med spillere i sit, på det her træningsakademi, ungdomsakademi. Men okay, Luis Bravo, spændende, højt potentiale. Ham skal vi lige tage et kig efter. Han kunne være den her sæsons Nicholas, ligesom sidste år. Det kunne faktisk være sjovt. Så har vi også de her talentspejder-rapporter. Det er sådan lidt, ja, whatever. Jeg har allerede brugt dem til det helt store, men noget vi ikke engang skal kigge på, det er jo det her. Vi har de her forventninger. Jeg fik ikke engang, det var faktisk meningen, at jeg ville tage et kig på, hvordan vi klarede os i forhold til de her forventninger i sidste sæson i Conor Premier League. Det skulle jeg gøre i sidste episode, som jeg lavede her den anden dag. Det har jeg fuldstændig glemt. Lad os tage et kig på det her i stedet for. Så vi kan altså se her. Talentudvikling. Køb mindst to spillere yngre end 20 år med potentiale til at blive bedre end gennemsnitsniveauet i klubben på samme position. Okay, fuck, det var godt nok indviklet, men helt fint, det skal vi se, om vi kan gøre. Og så måske ikke alligevel, nu ser vi på det. Og så har vi den her 7 kampe med rent bur i ligakampe på hjemmebane. Sidste sæson, der havde vi den her, at vi skulle have 7 ligakampe i streg med rent bur. Det var fuldstændig vanvittigt, det er sjovt nok opnåede vi den heller ikke. Jeg nåede, men maksimalt stigen, det var på 6. Her har vi altså en, hvor vi skal bare have 7 clean sheets på hjemmebane. Det er til at overkomme, det kan vi sagtens. Altså jeg bestræber mig på, at vi skal have endnu flere end det, så endet problem. Og så skal vi skrive kontakt med en spiller fra samme land som klubben, så en engelsk spiller skal vi have hentet ind. Det må vi jo lige få kigget på også, det er nok vigtigt, at vi får det gjort i hvert fald. Økonomien, øg din klubs værdi med 5% gennem spillersalg og præmiepenge inden for 2 sæsoner, endet problem. Så skal vi vinde ligaen, og vi skal vinde FA-koppen, og vi skal nå til finalen i Champions League. Og det giver egentlig meget god mening. Noget jeg så plejer at gøre i starten af en ny karrieremode, det er, at jeg lige går igennem hele truppen og bare lige kigger på, jamen, hvad har vi at gå godt med, hvilke spillere skal væk. Hvem skal lånes ud, sælges og så videre. Så det har bare lige gjort, det er at gå igennem hele truppen. Jeg har smidt faktisk bare alle vores unge spillere på lånelisten. For eksempel ham her, Bergstrøm, vores fjerde keeper. Ham her, venstre wingback, som jeg aldrig har hørt om før, er smidt på lånelisten. Folk som, basically, I skal ikke være bange for, at jeg har smidt en eller anden mega vigtig spiller på transferlisten eller lånelisten eller noget som helst. Altså alle er bare, selv Malangsara på lånelisten. Chalobah har jeg valgt at beholde, men altså igen, det er faktisk bare sådan, kan man egentlig ikke sortere ud fra det? Det kan man måske ikke sortere ud fra, hvor jeg har sat dem hen, men okay, det er så irriterende, at det ikke står selve sådan lige i siden her, men okay, altså man kan se det ud til højre selvfølgelig, hvis jeg har sat den på, for eksempel her kan I se, der står status på lånelisten, så der kan jeg bare lige gå over dem, så kan I jo selv lige pause, hvis jeg har lyst til at se, så nogle af dem er lidt i tvivl om, men altså basically, jeg har bare smidt alle de unge på lånelisten,
Og det eneste, jeg faktisk lige har gjort selv, bare Ross Barkley har valgt at beholde indtil videre, det eneste, jeg faktisk lige har gjort, som er måske sådan lidt wow, det er, at jeg har valgt at smide Loftus-Cheek og Charlie Musonda på transferlisten. Og det er simpelthen, fordi det er to spillere, jeg ikke regner med at komme til at bruge overhovedet. Og de er også lidt for gamle til, at jeg vil prøve at låne dem ud. Jeg vil godt prøve at sælge dem og få et eller andet for dem. Altså, der er ikke nogen grund til at prøve at sælge alle de unge spillere, men lige skal prøve at sælge nogle af dem her, Loftus-Cheek, Musonda, som man måske kan få et eller andet for i hvert fald, for at se, om vi kan hive nogle skies ind, så vi kan købe nogle andre spillere. Og det er jo netop det næste, jeg skal til at kigge på. Jamen, det er holdopstillingen, og det er, jamen, hvad for nogle spillere kunne jeg godt tænke mig at hente ind. Man kan sige, her har vi jo så netop holdopstillingen, og den står jo på det, som... Altså, man kan sige, den normalt gør, altså sådan nogle af det, som vi plejer at spille i virkeligheden. Så det skal der selvfølgelig laves om på. Jeg har ikke tænkt mig at spille med fembakskæde her. Og jeg er faktisk ikke i tvivl om, hvad jeg vil spille, fordi den der 4-1-2-1-2, jeg brugte sidste sæson, den der smalle, den var jeg faktisk virkelig, virkelig glad for. Men på den anden side, jeg føler bare, det er blevet kedeligt at køre den igen. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Hvordan vil I have det med det? Jeg synes, det ville være lidt kedeligt. Jeg kunne godt tænke mig at prøve noget nyt i hvert fald. Hvis det går helt galt, så må vi jo skifte tilbage til den. Men jeg gad godt at prøve noget nyt af. For eksempel sådan en 4-2-2-2, synes jeg kunne være virkelig interessant. Eller en 4-3-3 måske også oven i købet. Synes jeg i hvert fald også, der er gode muligheder for. Så jeg tror, jeg er sgu lidt i tvivl om, hvad vi gør. Men jeg tror, vi prøver at give den til en 4-2-2-2. Bare så vi mixer det en lille bitte smule op. Det er ikke sådan, fordi det er helt nyt, men oh well. I hvert fald gør vi lige det, og så tror jeg lige hurtigt, vi prøver at sætte en holdopstilling. Altså jeg kunne forestille mig, at det ville være nogenlunde sådan her, jeg valgte at stille op i sådan 4-2-2-2 selvfølgelig. Den her gang er det, altså nu i den her sæson, så kommer det til at være Mendy, der er fast mand på kassen. Fordi det var jo lidt sjovt, det var altid Kepa i sidste sæson, fordi han var jo basically bare den højst rated i spillet blandt ham og Mendy. Men nu er det altså Mendy, der er inde, starter for os. Og kommer til at gøre det i ja, så mange kampe som overhovedet muligt selvfølgelig. Kepa får selvfølgelig nok stadig lov til at få cupkampene, men ja, jeg tænker det vil være nogenlunde sådan her som sagt med Ashby, Rüdiger og Asia Chilwell nede i forsvaret. Jeg ved godt vi har Thiago Silva på bænken, men altså først og fremmest er jeg virkelig glad for Rüdiger, han vil jeg rigtig gerne bruge. Og AC, altså han blev bare en legende i sidste sæson. Altså han var vanvittig for os. Og jeg vil se det samme igen for ham. Thiago Silva skal nok få sine minutter. Men altså, hvis jeg kan bruge AC som fastmand, så går jeg i hvert fald efter det. Så har vi for eksempel også Kanté og Jorginho på midtbanen. Igen, den er rimelig oplagt. Vi har Kovacic og Saul siddende derude, som altid kan komme ind og erstatte. Det ville nok være sådan en som Ziyech og en Havertz på de to offensive midtbanepladser her. Og så bliver det nok Werner og Lukaku op foran, tænker jeg i hvert fald. Og fordi så tænker jeg nemlig også, at man samtidig kunne prøve at være lidt fræk og lave sådan en 4-3-3 offensiv version her også i hvert fald. For det var lidt de to, jeg gik i, men det var sådan 4-2-2-2 og en 4-3-3. Hvor jeg tænker, at hvis vi gør det sådan her, så kunne man nemlig også få sådan en som Werner ud på kanten, Lukaku som den der ene frontangriber, få Havertz ind på en mere central rolle, Ziyech selvfølgelig stadigvæk ud på kanten, som sagt bliver Werner skubbet herude, ellers så er resten jo faktisk, som det egentlig burde være. Jeg tænker, det kunne være et forsøg, være problemet er selvfølgelig bare det her med, at Werner faktisk ikke kan spille den her venstre kant. Jeg ved godt, han har den under sine positioner, men han er angriber, så det trækker selvfølgelig lidt ned, og Kanté kommer til at blive trukket rigtig meget ned af den her åbenbart. Jeg ved ikke, hvorfor der står minus 5, er det... Er det... hvorfor står han egentlig på det? Det han trukket så meget ned af, at han spiller CM? Det kan jeg... Nej, det ved jeg ikke. Der må være et eller andet, der jeg ikke er helt styr på. Det må I meget gerne lige hjælpe til med, hvis det er. Og så tænker jeg også en anden ting, der også kunne være rimelig oplagt at begynde at gøre, det er bare at smide Reece Jameson fast ud på den der højre bak der. Men det tager vi, som det kommer igen. Nu er det bare lige til en start. Mason Mount skal også nok få sin spilletid, Pulisic og så videre. Vi har en masse spillere her, der kunne være interessant at tage fat i, som for eksempel Hudson Odoi. Charlotte vil rigtig gerne bruge Alonso, selvfølgelig også kan altid få noget spilletid. Og så kan vi selvfølgelig også have lavet nogle transfers, så det skal nok komme. Men ja, nu ser vi lige, hvad der sker i hvert fald. Men umiddelbart så tænker jeg, at det er de her to holdopstillinger, jeg vælger at gå med. Man kan sige, at en af tingene er jo også, at jeg føler jo egentlig, at truppen er perfekt. Det er jo også det, jeg føler, den er i virkeligheden. Så det er svært for mig at skulle sidde og gå ind her og købe nogle spillere. Jeg tror, at det jeg kunne gøre, og det er jeg nødt til at gøre, for ellers bliver det bare lidt for kedeligt. Altså, jeg kunne jo vælge at prøve at sælge nogle spillere. For eksempel, man kunne sælge Ziyech. Man kunne sælge Kovacic eller sådan noget der. For ligesom at få nogle andre spillere ind. Man kunne sælge Jorginho, Werner, whatever. Det kan være hvem som helst, jeg kunne tage fat i og prøve at sælge. For ligesom at se, om jeg kunne hente andre spillere ind. Bare for at gøre det lidt anderledes. Fordi det er jo også kedeligt, hvis jeg bare ikke henter nogen. Bare fordi jeg føler, at jeg har et godt nok hold i forvejen. Det ved jeg ikke, hvor spændende det vil være at se på. Så ja, det må vi lige se på i hvert fald. Lol, okay. Vi starter hårdt ud. Det er noget ikke engang selv. Jeg nåede lige forstand en holdstilling, og så var Liverpool sådan. Ved du hvad, Kraus?
Lad os da komme med et bud på Timo Werner, because why the fuck der 62 mil? Oh my god. Det er fandme fristende. Problemet er også bare, ja, Timo Werner var jo kongen i sidste sæson, da jeg lavede det, den her serie her. Jeg føler ikke, jeg kan sælge en Timo Werner. Han gjorde det så godt for os, han var vores topscorer. Han var topscorer i Premier League, han var topscorer i hele klubben. Altså, han var insane for os i sidste sæson af Corner Premier League. Kan jeg virkelig tillade mig at sælge ham? Jeg prøver lige at være fræk her. Jeg siger, uddelegere, start med at byde. Lad os sige 100 mil. Og vi går altså ikke under 100 mil. Ja, altså, hvis Liverpool siger, okay, ved du hvad, Cross, vi giver 100 mil. Altså, så vil jeg heller ikke sige nej. Nu ser vi, hvad der sker. Jeg forventer ikke, der kommer noget af det, men det kunne da være lidt sjovt. Og med det, så har vi altså hermed vores allerførste kamp mod Sporting i den her American Challenge Cup, som det hedder, den her internationale venskabskampsturnering. Og altså, jeg har det sådan, jeg ved godt, jeg har brugt rigtig lang tid på i den episode, der allerede bare sidder og snakker om en masse random. Selvfølgelig kommer det ikke til at være sådan i hver episode. Det er jo selvfølgelig bare lige, fordi det er starten, vi skal lige i gang og så videre. Så kommer der transfers i de næste par episoder og sådan noget der. Men ja, nu har vi lige fået sat det i gang. Og det er derfor, der selvfølgelig er gået lidt tid med det, så jeg håber ikke, at det har været alt for kedeligt. Men nu er der i hvert fald styr på det meste, og jeg tænker da heller ikke, at I skal snydes for en kamp i den her episode her. Så lad os da bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og jeg har det faktisk sådan, at jeg kan ikke se nogen grund til ikke bare stille op med den allerstærkeste holdopstilling. Jeg ved godt, det er Sporting KC, som ikke er særlig godt hold, vi møder, men altså, det er vores allerførste kamp. Det er legit den allerførste kamp, allerførste holdopstilling nogensinde i den nye sæson af den her kongerne af Premier League. Og jeg har det også bare sådan, altså, lad os da få det prøvet af. Det er jo det til for de her venskabskampsturneringer. Det er jo for at se, jamen, hvor har jeg holdet henne. Det her, det er den stærkeste holdopstilling. Det er ligesom for mig for at få prøvet det af at sige, og så jeg ligesom kan se, jamen, fungerer det? Så altså, ja, jeg tænker faktisk ikke, der er så meget at komme efter. Vi spiller på legendarisk, ser hvordan det går. Lad os bare komme i gang. Ja, det er jo så ikke ligefrem så optimalt, at man sidder her, og vi har mørkeblå trøjer, og de har lidt mere mørkeblå trøjer. Det, hvis jeg havde vidst det, så havde jeg ikke ændret på det. Det havde jeg troet, at FIFA trods alt lige var lidt klogere til at ikke sætte sådan noget på. Det var da lidt irriterende. Vi prøver Sieg afslutningen udefra. Okay, første afslutning på mål. Fornuftigt, det her faktisk. Oj, vi får lige vendt rundt. Kai Havertz kan få noget til venstre skøjten igen. Det kan vi der. Afslutningen kommer derfra. Kai Havertz og Timo Werner er lige ved at få den med sig der. Tæt på at gøre det til 1-0 til os. Ja tak, så kører vi fri her. Kai Havertz, der er faktisk kun én vej. Og kan vi komme helt ind her? Timo Werner, har vi en jeg ved ikke, hvad man skulle til at sige. Skulle til at sige på kanten. Han er jo ikke inde på kanten. Han er inde midt i feltet. Selvfølgelig er han da det. Og hvor er det passende? Åh, du skal ikke under mig nu. Bliver han solgt til Liverpool for sådan 100 mil. Nu sidder jeg lige og hyper ham op for fuck's sake. Men ja, det er passende, at det er den mand, der scorer det første mål. Han var vanvittig for os sidste sæson. Han kommer ind her og gør det samme igen. Vi ved, hvor vi har ham. Han er sikkerheden selv i FIFA 22. Og igen, også meget passende, det er Kai Havertz, der ligger op. Det, altså, det kunne ikke være smukkere. Åh, det går spil. Okay, lækkert. Ah, får den ikke helt klidet ordentligt. Det er lidt skidt. Indlægget kommer der. Den skal bare... Den skulle have været grebet, men okay, fint nok. Spørgsmålet er, ja, der bliver flyttet af her. 1-0 står den til os ved halvlejen, og det er basically Connors, der har haft mulighederne, så ja, det er jo fint nok. Fint start indtil videre. Jeg synes, det går ret langsomt med gameplayet, men det kan bare være en tilvændingssag. Om ikke andet, ja, fint start. Lad os bare fortsætte. Den skal væk. Ja, den kommer ikke lige helt derhen, hvor jeg parrer den hen, men okay. Åh, det er godt, det der Jorginho. Virkelig, virkelig. Fænomenalt defensivt arbejde, og så kan vi køre et kontra, og det er selvfølgelig, det er jo Timo Werner. Jamen, det er jo Timo Werner. Come on, Timo! Oh my god, den der gik ind. Hvordan? Hvordan gik den der ind? Oh my god. Jeg har lige sagt, vi skal have 100 mil for Timo til Liverpool. Det, kan man trække det tilbage? Hvad fanden? Det er så godt lavet, det der, han tager den ned. Han holder bare farten. Det er så godt lavet, men...
Altså, det er jo så også vildt, den går igennem benet på forsvarsspilleren, og målmanden, den sidder sådan for relativt lige på ham. Den skal han jo holde ude, men det gør han så ikke. 2-0 så står den. Timo Werner med to kasser, jamen let's go. Og han er kørt igen. Det er simpelthen Timo Werner, der er stukket afsted igen. Vi har Lukaku den her gang, men foran Romelu Lukaku, der skal være mål, der skal være mål. Men til gengæld er rigtig godt taget af keeperen. Altså, ej, var han god, Timo Werner. Det irriterer mig nu, det irriterer mig. Hvis jeg vidste det, så havde jeg sgu ikke sagt, at det var på køberen, så havde jeg sagt ellers tak. Oh well, det må vi jo så se på, men i hvert fald, jeg tænker det lige hurtigt, vi kan få lavet nogle udskiftninger her. Lad os bare køre, jeg ved ikke, om vi kan bruge alle udskiftninger, det tror jeg faktisk godt, vi kan. Lad os bare køre Reece James ind, Thiago Silva i stedet for Rüdiger, Kovacic ind i stedet for Jorginho, Saul ind i stedet for Kanté. Nu ser vi, om vi kan. Det kan vi faktisk godt. Tænk det nok, fordi det er den her venskabskampsturnering. Mount ind i stedet for Sieg, og Pulisic ind i stedet for, I guess, i stedet for Havertz. Hold da kæft. Hvordan kom den der nogensinde med så høj fart? Bolden blev chippet ind med så lav fart, og så lignede det samtidig det Chilwell, der kommer først på den. Det er lige så ikke, han rammer den ordentligt. Hvordan rammer han den med så meget fart? Det er godt nok vildt, men ja, fint. Så kan man de også lige blive spillet lidt varme. Jens Bak tager det kort. Indlægget der. Oh my god, igen Mendy med en god redning. Og så han kørt igen, Timo Werner. Skal han være hat-trick-helten? Jamen det skal han da, okay. Jeg kan godt lide, at jeg peger den ikke engang i nærheden af derhen. Jeg tog det modsatte hjørne. Han sætter den så bare nærmest lige på, og igen keeperen. Altså, jeg ved ikke, hvad den mand han laver, men vi skal da ikke bokke os. Timo Werner er simpelthen lige blevet hat-trick-helt. Ej, den må aldrig nogensinde gå ind, den der. Den må aldrig nogensinde gå ind, den der. Oh my god. Okay. Men det er da fint nok. Hattrick af Timo Werner. Vi tager det. Ui, okay, vi får den da lige trillet igennem. Og så har han kørt her. Saul løber med bolden. Og jeg ved godt, han er venstrebenet, men vi prøver med højreskøjten. Ja, den. Okay. Det var jeg lidt for langt siden. Den kunne jeg godt have fået med ud af. Mason Mount er ud til det her hjørnspark. Lægger den lige ind i skallen på Lukaku, der er tæt på. Og gør det til 4-0. Vi får et nyt hjørnspark efterfølgende. Det er godt lavet. Oh my god, okay, et godt mål. Altså, jeg skal lige vende mig, jeg ved ikke, om det er kameravinkel eller sådan noget. Det ligner overhovedet ikke, den er i nærheden af Gwyn, den der. Men det er godt spillet. Er Kansas, eller er Kansas. Men er det egentlig? Er det egentlig Kansas? Det må det vel egentlig være. Sporting Kansas City. Jeg går ud fra, det er Kansas City, det her, vi spiller imod. Det ved jeg sådan, så det er ikke Sporting, whatever, kald dem, hvad du vil. Men det skulle sgu da meget godt lavet. Lille fræk chip. Får den lige over. Får den lige forbi AC, og så får den over Mendy bagefter. Der, altså, det er også en stor mand, man får den chippet over, så det er nærmest imponerende. Og således bliver der flottet af. 3-1 vinder vi her i vores allerførste kamp. God start. Hattrick af Timo Werner. Ikke noget clean sheet, desværre, men det tager vi. Altså, det går nok, er det, jeg prøvede på at sige. Jeg vil i hvert fald dog sige, noget, der var fedt ved den her kamp, det var, at der skete fandme meget. Altså, der var fart over feltet, masser af chancer. Det var faktisk fedt nok at spille, efter man sådan lige kom i gang. Lige fik sådan rusten væk, eller hvad man skal sige. For det tog lidt tid, før vi kom til det første mål. Men siden der, ja, så gik det så også bare stærkt. Så 3 i de første kamp, jamen, fint tilfreds. Ja, jeg tror så lige, der er en ting, jeg gør her. Og det er altså lige, jeg vælger at gøre sådan her. Efter den præstation, nej. Han skal ikke nogen steder, Timo Werner. Det kommer ikke til at ske. Og med det, så står vi over for den næste modstander, som er FC Bayern München. Men det bliver først i næste episode. Jeg føler allerede, at vi har været inde på en masse ting her. Der har været en masse ting, vi lige skulle være styr på, få sat i gang og sådan noget der. Og nu har vi også trods alt spillet en kamp, hvor der skete en hel masse. Så jeg tænker, vi gemmer den her kamp til næste episode. Så ja, det var altså det for den allerførste episode, den her nye Kongerne af Premier League, mine damer og herrer. Jeg beklager, der kun lige blev til en enkelt kamp. Jeg ved, der er mange af jer, der sikkert gerne vil se mere, men igen, det er fordi, det er den her startepisode, hvor, og sådan har det altid været. Der er så meget, der lige skal komme, altså jeg lige skal have styr på osv., inden jeg går sådan helt i gang. Så det er derfor, at det
var sådan her i stedet for. Så det håber jeg, I kan leve med, men selvfølgelig så vender jeg tilbage med en ny episode inden alt for lang tid. Det lover jeg. Jeg går efter det hver tredje dag, der skal komme en episode ud. Så vidt som muligt, så hver tredje dag. Så I ved, når der kommer en episode, jamen så skal I sådan set bare vente 3 dage nu, så kommer der en ny. Så ja, andet er der faktisk ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen på den her nye serie her. Bliver spændende. Håber at se så mange af jer fortsætte med at følge med som overhovedet muligt i hvert fald. Hvis I er nyt videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.